Hej sammen, i dag er den 8. december, og det betyder simpelthen, at det er 8. episode af min julekalender 2016. Og jeg tænker bare, at vi skal åbne og love nummer 8, og så se, hvad den bringer os. What? What? Jeg kommer til at lukke den. Eller hvad? Jeg ved ikke. Nå, rip. Der er simpelthen redstone. Redstone. Åh, hvor nice. Åh, prøv lige at overveje den der. Prøv lige at overveje den der. Nå, det er redstone names. Fuck, hvad sejt. Okay. Okay, jeg har som om, jeg skal hoppe derover. Og så tryk på den her. Oj, så skal man... Nej. Hvad? Det passer ikke. Gør det det? Okay, så åbne den der derovre. Okay, okay. Den her, den er svær. Den er... Nu kan man godt med, at man kommer op i levels. Oj, jeg gjorde det. Hvad er det, jeg gør? Åh nej, så skal jeg derovre. Fuck. hvad skal jeg? Skal jeg derovre? Ej, okay. Det var bare ondt, det der. Seriøst? Det var bare ondt, det der. Seriøst? Den skyder bare mig ned. Ej, hvor rip. Seriøst? Ej, det skulle da lidt mærkeligt. Ej, det skulle da sjovt. Ej, den her bane... Ej, rip. Den her bane, den er sgu da mega sjov. Den er sgu da mega grineren. Ej, okay, så skal man... Ej, okay. Seriøst? Det tager lang tid i dag. Ej, okay, man kan godt mærke, at man er ved at komme op i... i high level. Men der er mange, der brokker sig over, at jeg laver parkour. Og yes, jeg blev nødt til at indrømme, at det her det var min nødløsning. Fordi jeg var i gang med et andet map, og så virkede det map ikke ordentligt. Jeg kunne slet ikke vælge. Det er sådan en mega sjovt map, hvor man skulle vælge lover og alt muligt. Men det virkede ikke. Så, og jeg prøvede 1,9 og 1,10 og 1,8 og alt muligt. Det virkede bare ikke. Så det kunne man ikke. Og det var sådan lidt træls. Så det her det var min nødplan. Det var rigtig træls, at jeg blev nødt til at bruge den, synes jeg. Men hvordan fuck skal jeg komme derover? Uden at det var her! Det var her! Nej. Hvad skal der ikke sådan? Hvad skal jeg så? Okay. Så jeg skal bare stå her egentlig. Der. Okay, så herover. Okay, sådan her. Okay, fint. Okay, den her, den er... What the fuck? Kan man tage flere veje? Nej, okay. Den er mere overskuelig, eller overskuelig, selvom det ikke ser sådan ud. Det synes jeg faktisk, jeg skal få til de andre. Og skal man så derop? Ej. Godt. Nej. Nej! Det skete ikke. Ej, jeg kommer lige op på den der. Den er deroppe, tror jeg. Ja, det gør jeg. 2 sekunder. Okay, så kommer jeg simpelthen herop, og det tog lidt tid, det er lidt svært den her. Men jeg ved ikke lige, hvad jeg skal herfra. Jo, så er der en knap der. Wow, okay. Sygt. Oh, fuck. Nej, hvad? Ej, så skulle jeg derop. Ej, hvor træls, mand, altså. Helt ærligt. Okay, jeg kommer herop igen, og den er lidt svær den her. Fedt, mand. Hvad skal der her? Okay. Okay, det er bare for sjov, eller hvad? Ja, okay. Okay, så skal man herover. Og jeg troede lige, at det der glas, det ville komme ud sådan. Så skal man herover. Hvad gør det her? Hvad er det, det gør? Det ved jeg ikke helt. Skal man hoppe op på den her redstone lamp? Må man jo næsten sku... Ej, okay. Hvad er det, man skal? Man skal vel hoppe op på den der... Og så hoppe derover. Eller hvad? Nej, skal man hoppe op på den der redstone lamp? Ja, okay. Jeg kan godt se det. Okay, jeg troede simpelthen, at det var derop, man skulle op, men det kan jeg godt se her. Det kan man ikke. Så man skal herop. Okay.
Hvad skal man så herover? Nej, man skal vist tage noget. Ja, det skal man. Og så her. Hvad gør de her? De gør ikke noget, eller hvad? Okay. Hvad er det her? Hvad gør det? Hvad gør det? Oj. Seriøst? Skal man så gøre det mega hurtigt? Ja, okay. Okay. Okay, okay. Jeg kan godt lide, når den er færdig. Nu. Nej! Nej, det er nederen, det der. Okay, der er faktisk ikke så langt tilbage nu. Der er meget tilbage nu. Det er okay, det er okay. Okay, så kom jeg simpelthen over her. Og den er lidt svær. Okay, nu kan jeg så se her, at den her, den er sådan lidt træls. Fordi den skyder pil. Den skyder pil, lol. Kan man ikke bare hoppe derover uden at træde på den her? Det kan man sgu da bare. Altså, skal du bare gøre sådan her? Easy! Jeg ved ikke, om det var det, man skulle gøre, men... Ej, den er svær, den her. Altså, skal du bare gøre sådan her? Det her, han skulle da ikke tænke på, eller så er det meningen. At man skal finde ud af det. Hvad er det? What? Pis? Eller nej, PGS? What? What the fuck? Det forstår jeg ikke helt. Nej, okay. Okay, man må jo næsten kunne komme derop. Ellers så... Nej, hvordan? Hvordan? Ej, det er træls. Seriøst. Det er rigtig træls, det der. Det synes jeg. Okay, nu prøver jeg en sidste gang. Ellers så gør jeg det off-cam. Fordi ellers så kommer det her til at tage for lang tid. Jeg kommer også lige op på den der. Ellers så... Så jeg tager det sgu for lang tid, tror jeg. Jeg kom simpelthen herop, og det ser ikke ud, som den er så svær efter det her. Og så, det er sjovt, så lyser de. Men jeg ved ikke lige, hvad det der PGS er. Eller PG5, eller hvad det er. Jeg ved ikke lige, hvordan det skal forstås. Men ja, det kan være, at der er nogen af jer, der ved det. Men vi klarer den, og det er mega, det er mega fedt. Så det var sgu fedt. Og så er det 9'eren der næste gang. Og ellers må I bare sige, men i morgen hedder det, hvor det vi klarer 9'eren. Hvis jeg kan lige se, fordi jeg træer. Og den kommer op klokken 6, ligesom den her gjorde. Klokken 6 om morgenen. Og ellers vil jeg bare sige rigtig mange til at smide den her video, og så ses vi i næste video. Hej hej.